Vil du være sød, Christian, og fortælle omkring hårtransplantationforløbet her i Istanbul? Ja, det kan jeg godt. Det starter med at blive hentet af en taxa og komme op på vores hotel. Og så kom Mohammed og hentede os om morgenen. Vil du være sød, Christian, og fortælle omkring hårtransplantationforløbet her i Istanbul? Ja, det kan jeg godt. Det starter med at blive hentet af en taxa og komme op på vores hotel. Og så kom Mohammed og hentede os om morgenen. Og vi spiste noget morgenmad og fulgte os over på klinikken her. Og der er kun 50 meter eller sådan noget, så det er super nemt. Og så kommer vi ind, og vi går alle tingene igennem og går i gang med behandlingen, som det gik bare derudad. Det var meget professionelt det hele. Ja, og så er du her i dag i kontroldag, og hvordan føles det med kroppen? Er alting okay? Man er selvfølgelig lidt træt, men hvordan føles det? Ja, det føles godt. Det er dejligt, at det er overstået. Jeg synes ikke, at det gjorde